Hej. Og velkommen til Kaberlejbe. I dag, der skal vi noget, jeg tror måske godt kunne blive lidt sjovt. Det håber jeg i hvert fald, fordi at jeg har sat Kasper på en opgave, som åbenbart var rigtig svær for ham, men det lykkedes ham nu. Det går egentlig ud på, om hvor godt kender jeg egentlig Kasper. Så jeg har lavet en Kahoot-quiz, og det var åbenbart sværere, end jeg lige havde regnet med, fordi jeg har kraftigt med bare sidde og gået helt amok og slideshow, så lyder og kører der, og så fandt jeg ud af, så skal man betale for det, så er det så slet det hele, og så lader den forfra. Og nu håber jeg, at den, jeg håber ikke, den kruller helt ud. Og bare det med at finde på spørgsmål, du ikke, noget du ikke ved, men måske godt ved, det er altså svært nok, for jeg gider ikke bare lave den nemme for dig. Så der er alt imellem himmel og jord. Altså nu har vi kendt hinanden, vi har i hvert fald været kærester i snart 5 år, og vi har kendt hinanden i hvert fald 5,5. Så jeg håber da, jeg kan svare på et enkelt eller to i hvert fald. Jeg håber lidt, at du bare kan sige, Det kan jeg. Jeg kan sige så meget, at der er 20 spørgsmål. Okay. Igen, fordi jeg var nødt til at slette nogle af dem, fordi nogle af dem bare, ja, det er lige meget. Jeg læner mig bare tilbage. Jeg vil ikke sige for meget, Leib. Nej. Selvfølgelig, hvis du svarer på noget, hvor jeg tænker sådan, hvorfor troede du, at jeg kunne blive igen, til jeg var 7 år? Ja, jeg beklager, hvis jeg har lidt pletter på kjolen, men man er vel mor. Hvad har det med at være mor at gøre? Er det bræk, du har på dig, eller? Det er lidt mad og sådan noget, når Bille har spist. Du har lige siddet og spist pasta, ikke? Og jeg er 100% sikker på, at det ikke er Bille, der har spist pasta på din trøje. Det er heller ikke pasta, det er et eller andet. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Sagt, nej, jeg er ikke helt sikker på, hvor meget tid jeg har givet dig til hver spørgsmål. Så du har givet mig kun 7 sekunder? Nej, jeg ved, der er nogle af dem, hvor jeg har givet dig 5 og 10 sekunder. Ej. Så velkommen til den store guddommelige, eller quizzen om den store guddommelige cap. Det er lige blevet kæft første på Instagram. Ikke det på to. Shit. Så du svarer allerede forkert? Ja, jeg troede faktisk, det var Mathias. Men jeg var sådan enten Mathias eller det der grimme nedenunder. Altså, det er grimme, der var mig, eller? Ja. Hvorfor troede du ikke på, det var de to andre? Det ved jeg ikke. Hvilket var det? Det var det med mig. Det andet, det var Carl, så det har nok ikke været mig. Ej, jeg så faktisk næsten ikke engang de to andre. Du, altså, den her, skal nogen af dem have, så giver der lang tid til, så lige kan stå overveje dem, lige kigge på dem og sådan noget. Ja, ja. Det er mere de der sandt eller falsk, de hurtige. Okay, først, det gik ikke så godt. Hvilket snack spiser Cap i en periode som tiv, vemmes ved? Ren smør, indtaget stenfri oliven, dyppet i sovskorber. Stenfri oliven, dyppet i sovskorber. Nej, hvad fanden tror du om mig, mand? Du ligner bare en type, der godt kunne sidde. Det er der nogen, der godt spiser til sovskorber. Seriøst? Ej, det er værd det her, jeg overhovedet har regnet med. Jeg skrev sovskorber, fordi jeg tænkte, det var så klamt, at det ville du ikke gætte på. Jamen, du er lidt en klam type, Kat. Ej, seriøst, Leif. Var det så den med smør? Nej, det var det heller ikke. Først skal du sovskorber, det er forkert. Så siger du, at jeg spiser ren smør med ske. Og det er så også forkert. Men altså, det var på efterskolen, hvor jeg spiste oliven, som jeg dyppede ned i sådan noget guacamole-dip. Den der billige der, der ikke er god. Altså, det lyder meget frøderen. Jamen, jeg tror også kun, det er fordi Tiv, han ikke kan lide oliven. Ja, det går skide godt, Leif. Du har ikke fået nogen rigtig endnu ved det 20. Det er pisse godt, du kender din kæreste, hva'? Cap har Danmarks flotteste smil. Sandt eller falsk? Hvad vil du selv sige? Altså, jeg synes, du er cute, når du smiler rigtigt. Ja, det var rigtigt. Nå. Og det er sådan ægte smil, ikke også? Så synes jeg, du er sød at kigge på. Jo, tak. Så fik du en rigtig live. Ja! Yeah! Det nok kun, fordi du ved, det mig, der har lavet den quiz, så du gælder det. Hvilke af disse ting har Cap ikke gået til som barn? Badminton, kiosken, tryllekunst, ridning. Jeg vidste da godt, du har gået til kiosken. Ja, jeg var lidt usikker på, om jeg nogensinde har gået til kiosken, eller om jeg altid har cyklet. Eller blevet kørt. Men jeg ved også, at du har gået til tryllekunst, og du har gået til badminton. Så du kender mig faktisk godt lidt? Ja, selvfølgelig. På overvej, hvis jeg havde gået til ridning, hvor ikke havde det have været for dig? Jeg ved bare, vi har bare snakket om ridning, så det vil undre mig, hvis du ikke har sagt noget. Nå, videre. Har vi snakket om, at jeg har gået til ridning? Næste spørgsmål. Det var 2 ud af 2 ud af... Du har halv-halv-lejt nu. Hvilke af disse ting kan Cap ikke fordrage? Rullepølse, sukkerknaller, brunsviger, McDonald's, brunsviger. Fordi yeah. Der er vi bare meant to be. Yeah. We hate brunsviger. Hate brunsviger. Fuck brunsviger. Fuck. Okay. Det tager lige overhånd. Hvilket farve er Caps yndlings? Oh, det er my cat, we meant to be. For det er også min y-farve. Det var i hvert fald ikke grøn babyblå eller mere. Jeg skulle ikke engang kigge på de andre. Jeg vidste allerede, inden de kom frem. You know your
Jeg skulle til at sige girlfriend. You know your girlfriend. Jeg tænkte, du skulle, you know your bitch. Det var altså overhovedet ikke. Okay, næste spørgsmål. Det kommer helt. Hvad hedder det første band, Cap havde med Tiv? Rosenkær, Harding, Banjo-brødrene. Rosenkær, Banjo-brødrene. Ej, det må være Rosen. Nej, var det Banjo-brødrene? Det var ikke nogen af dem. Det var MLB, Mormors Lederlige Bryster. Jeg ved godt, når du siger navnet. Og det er det sjovt. Men jeg kunne ikke lige med forkortelsen, hvad det var. Der var også et andet band, der Kasper og Mathias. Det var også et, vi havde lavet nogle sang med, hvor vi sådan sang sådan nogle guitarsange og sådan noget. Når du kører din fløjte, bliver du så glad. Awkward! Og Leib, den skal nok. Den, det gør ikke noget, du kan ikke kunne den. Det er mange år siden. Okay, tak. Hvilke sangtitler er fra MLB? How Can I Love? I Nordens Jason, I Believe. Det var bare et eller andet, der sagde, det må være det. Jeg havde grinet for højt, hvis du troede, det var I Believe I Can Fly. Ja, jeg sad bare så tænkt på det, at det kunne være med at lade bare et tiv, der sidder seriøst og synger den sang. Næste kommer. Hvad er næste linje i denne sang? Tak. Ulla, du var den lækkerste pige i hele Shade Baby, var alt løvens suge. Det var bare et. Ej, fuck. Jeg ved det ikke. Jeg har ikke hørt den. Det var bare sagen, jeg kunne kigge på den booty hele dagen. Jeg troede, det var, jeg kunne ikke lide magen. Der er rimelig stor forskel. Ja. Men det er også... Okay, jeg troede, du havde hørt vores musik der, så jeg tænkte, du godt kunne det. Okay, næste spørgsmål kommer. Hvad har Cap en fejl held i øjnene på sig selv? Tændvæske, urin, benzin, savl? Hvad gætter du på? Gætter du på urin? Ja. Ej, nu stopper du kraftedme, mand. Jeg tænkte sgu bare så benzin og tændvæske. Vil man ikke blive blind af det? Jeg har hældt benzin i øjnene på mig selv med en fejl. Ej. Og jeg har fortalt dig det før, det ved jeg. Okay, det kan jeg slet ikke huske. Men jeg tænkte godt, du godt lige kunne have svuppet den forkerte vej. Så det er jo ikke at hælde. Men det hælder jo ikke fra sin tidsmand. Du har givet på savl, for så ligger man og savler ned i øjnene på sig selv, eller sådan noget. Men urin, mand. Jeg synes bare, at alt det lyder så nøjere, det vil vi sgu da blive blind af. Jeg tror, du tog det værste der. Det værste. Urin. Hvordan fanden skal jeg hælde urin i øjnene på mig selv? Cap, det er dig. Det er dig, for fanden. Men okay, altså, hvorfor fanden har jeg hældt benzin i øjnene på mig selv? Ja, også? Det kunne man da også undre sig over. Ja. Det næste spørgsmål, Camel Hill. At Cap har den smukkeste kæreste. Nå, tak, skat. Nå, cute. Stadig. Hvad? Ja, jeg var meget sød dengang. Du tager bare et rigtig, rigtig gammelt billede af mig fra dengang, jeg gik på efterskole. Og der var maskebal. Jeg tror du gik rundt sådan der normalt. Ja, det var bare sådan mit outfit. Og lige at udstille mig der, var. I det mindste tog du ikke nogen af de værste, jeg har. Ja, jeg kunne faktisk ikke finde nogen, der var værre. Medmindre de kommer lige om lidt. Nå, næste kommer! Det første opslag, Leib skrev på Caps Facebook-væg, startede med dette. Lykke med fødselsdagen. Ja, jeg var lidt i tvivl om, det var fødselsdag eller Quasimodo. Kan du huske opslaget? Var det, men jeg ønsker dig ikke også tillykke i det? Jo, du var sådan en, du ved, tillykke med fødselsdagen-agtigt stadig. Ja, ja. Jeg ved godt, mit første opslag var, hvor jeg ønsker dig tillykke. Ja, jeg kan godt huske det. Jeg kan godt huske, at I skrev noget med Quasimodo. Men det var fedt, at det ligesom er det første. Alt det andet, jeg havde skrevet, det var sådan noget. Jeg elsker dig helt mit hjerte og alt muligt. Og så er det bare sådan, at jeg har Quasimodo, mand. Jeg tror ikke, vi var kærester der. Det var vi heller ikke. Vi blev kærester marts, og det har været i januar, det der. Ja, det kan, sådan noget kan jeg slet ikke huske. Det var årsdag, din Kyle. Åh, ja. Det kan jeg godt huske. Næste spørgsmål kommer. Hvor mange likes har Caps mest likede YouTube-kommentar, han selv har skrevet? Du er egentlig bare lige for at blære mig. Jeg vidste godt, du havde... Men jeg kan ikke huske, hvorhen og sådan noget, men jeg vidste godt, du har en kommentar et sted, hvor der bare er sygt mange likes. Det er på den der... Om den tyk mand, der sidder... Numa, yeah. Hvorfor kommenterer du dem? Han har liket den også og alt muligt, men den er bare forsvundet ned, så det er kun mig, der kan finde den nu, åbenbart. Næste spørgsmål, camera here. Der var den første besked imellem Cap og Leibe på Messenger. Oh my god. Cap, hej med dig. Cap, har du stadig vitrinskab til salg? Leibe, så fandt jeg dig. Leibe, jeg er din største fan. Du er syg smuk. Jeg ved det ikke. Piss. Hvad gætter du på? Så fandt jeg dig. Nej, var det hej med dig? Ja, det var mig, der skrev hej med dig. Nå. Fordi jeg tror, du havde ansøgt mig, fordi vi havde skrevet sammen over
over Grindr, og så havde du... Grindr? Jeg ved ikke, hvad du laver på Grindr, men... jeg var i hvert fald på Tinder. Problemet var, at jeg ville have vendt den til, at du var en mand, men det var sådan lidt... Sådan, jeg vendte den til, at jeg selv var til mænd. Oveni, så det sådan lidt... Det var lidt... at du ikke engang kan huske det. Beklager. En besked, der er... 5-6 år gammel. Ja. Hvad var I? En årrække caps, faste DSB-kit, cocky og 2 hotdogs, eller go-go til Kitos energidrik, lader en dunk postevand. Jeg går sgu med den der. Ej, hvordan vidste du det? Fordi du har levet af taquitos hver dag i hele dit liv. Og energidrik, det har du jo også drukket hver dag i hele dit liv. Så hvorfor skulle det være andet? Så det er faktisk overhovedet ikke mit DSB-kit. Så det, bare det er bare dit life-kit. Det har bare været min kostpyramide. Det har bare været de to ting. Næste spørgsmål. Jeg tænker bare, så længe du har scoret over halv, det gør. Ja. Så er jeg tilfreds, men jeg aner ikke, hvad vi er på lige nu. Hvad har Cap ikke samlet på? Pokémon-kort, sodavandkapsler, frimærker, Tintin-figurer. Jeg er så hurtig, mand! Jeg har aldrig set dig med nogle sodavandskapsler. Jeg ved, du har frimærkesamling, for du har nævnt, du havde hjemme ved din mor. Okay. Jeg ved, du samler Pokémon-kort, og jeg ved, du har én Tintin-figur. Så jeg ved ikke, hvorfor du kalder det en samling. Det var fordi, jeg spurgte Rock, hvad jeg kunne spørge ham, hvad latterlige ting. Og så skrev han bare den gang, at jeg ville samle på Tintin-figurer, men endte med kun at få én, og så gad jeg ikke mere. Du har så kun én, der bare gav væk. Jeg ved bare, at du altid har sagt, at samling, det er værdifuldt. Det kan blive meget mere værdifuldt, den her Tintin-vase, eller hvad fanden det er. Den er værdifuld. Jeg har ikke set nogen andre steder. Jeg var faktisk usikker på, om du vidste det med frimærker. Jeg har det erindring om, du har sagt det. Vil du hjemme og se min frimærksamling? Du faktisk har en frimærksamling. Ja, det var overhovedet ikke det, jeg mente, da jeg sagde det. Hvad hedder det? Næste spørgsmål. Hvem købte Cap engang en brøler i? En kendt racerkører, en plattenslager fra Otterup, en kendt tryllekunstner, Rasmus Brohave. Hvorfor har jeg som om, det er Rasmus Brohave? Ej, jeg ved det ikke. Ja. Ej, jeg blev krænket! Jeg var sådan, det var ikke godt, der var, hvis Rasmus havde en eller anden, sådan fra sit barndom. Vil du have den? Men det er også en plantenslærer for Otterup, så det er det samme alligevel. Kendt tryllekunstner. Hvem er en kendt tryllekunstner? Jeg skal ikke nævne noget med nævnelse her. Ja vel. Nå? Den har du så ikke mere. Hvor er den henne der? Nå, du så noget rød på skrot. Hvornår er min brøler rød på skrot? Da vi flyttede. Hvor er den brøler henne, Leib? Fordi jeg synes faktisk, at det er ret længe siden, jeg har set den. Det var bare sygt irriterende. Alle børn er bange for den. Det er faktisk ret nok. Næste spørgsmål kommer her, og det er nummer 19. Hvor vil Cap allerhelst rejse på ferie? Japan, Lalandia, Australien, blive derhjemme. Japan. Fordi der er sygt mange Pokémon-kort. Det er ikke kun på grund af Pokémon-kort. Ja, det er nok også en kæmpe stor del af det. I need to feel Japan before I'm dying. Okay, sidste spørgsmål, Leibe. Okay. Og så er du spændt på at se, om du har vundet. Og jeg har jo ikke, der er noget, jeg har glemt at sige, Leibe. Mm. Jeg har en gevinst. Nej, ikke hvis det er en eller anden brud, eller jeg skal pille dig numsen. Nej, du skal ikke pille mig i røven. Hvis du får over halvdelen, så har jeg en kæmpe stor gevinst til dig liggende. Ej, jeg ved bare, det er sådan noget sygt latterligt. Nu sidder jeg bare sådan, ej, er du klar? Spændende. Nej, det er det ikke. Er du klar? Mm. Næste spørgsmål kommer her. Hvem ligner Carl mest? Hvorfor kan du få det billede af mig? jeg tror altså, det er dig. Alle siger dig. Men han har bare mine smukke øjne, han har. Nej, det var bare det, jeg ville have dig til at indse. At han ligner fucking sin far, fordi han er den sødeste dreng og smukkeste dreng. Udover Bille selvfølgelig også. Ja. Der er nogensinde fundet sted på jorden. Og derfor ligner han sin far. Okay, slap af. Prøv at vores børn, ikke? Jeg synes, de har nogle træk, en god blanding af træk imellem os begge. Carl har mine øjne, Bille har dine øjne. Næse. Carls næse er din næse, Billes næse er min næse, Carls mund er din mund, Billes mund er min mund. Nu skal vi se, om du har vundet din gevinst. Er det noget, der kommer frem? Er det sådan en eller anden røv, der prutter, eller hvad? Var det endelig kahut? Nej, det er noget i virkeligheden, du har vundet. Røv. Det vil jeg helst gerne undgå. Jeg får så røv i hovedet lige om lidt. Nå, men jeg kan allerede sige nu, om du har vundet, Leib. Vi venter og se. Første du kom på pladsen. Førstepladsen, og du havde 14 ud af 20 rigtige. Det synes jeg er meget flot klart. Så har du egentlig svaret over... Så har du fået over halvdelen rigtigt. Ja, det har jeg da. Jeg skulle over 10. Jamen, jeg troede, at du skulle over... Jeg tænkte, du skulle over 15, men det skal du jo ikke. Nej, det skal og så skal ikke. Jeg lige ud og hente din gevinst. Jeg sad her, og det følte, jeg havde nedtur på, for du ikke har vundet det. Jeg henter lige hurtigt din gevinst, okay? Så lige hurtigt... Jeg håber, at I synes, at det var meget sjovt at se sådan en video her. Og hvis I gerne vil se en video, hvor Cap svarer på 20 spørgsmål om mig, så skal I huske at give et like og også gerne en kommentar.
Og så husk at subscribe på kanalen, så I kan se alle vores videoer, og vi kan se, at folk de godt kan lide det. Hvis I vil have noget Kappalive-merch, så er det på kappalive.dk, og der er også et link til nogle plakater ned i beskrivelsen. Ja, det er din gevinst. En halv bødt basilikum. Man først tænker, ej, hvor dejligt, at han først har tænkt et eller andet, og kunne være meget sjovt, eller meget sådan, så kommer han ind med basilikum. Det er godt på pizza. Den basilikum, jeg selv har købt. Nå, ja. Jeg er Vanne Basilikum. Vi ses en anden gang. Hej. Hej.